så YouTube. Hvis I kan høre en lille stemme baggrund, så er det Nilaus, han er hjemme hos mig. Eller hvis det er en stemme, Ja, så kan det samme. Det er den første video, jeg har lagt ind, kommer til at lægge ind. Ja, vi har faktisk bare optaget nogle andre, men der var så en fejl, så vi har lige ordnet mit friends. Ja, vi har tænkt os at optage noget WCS. Jeg har spillet på den før, det må jeg undskylde, men der er mange. Der er ikke særlig mange WCS, hvor jeg ikke har spillet på. Så derfor bliver det så den her, fordi vi kunne ikke finde nogen andre, som vi gad rigtigt. Ja, de fleste af dem bliver syge, altså at man fik en XP hver gang man fik taget af sådan noget den stil. Et level, så man kunne gå op på der en ting. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så prøver jeg faktisk lige at forklare det. Det er, jeg får på skud der. Det er sådan, at når man skriver WCS, så er der sådan nogle rangs her. Det er faktisk ikke sådan, at det kommer frem. Der kommer noget, hvor du kan trykke 1, og hvis du skal skifte race, så skal du trykke 6. Og du får XP ved at dræbe nogen, ved at plante bomben eller sådan noget. Og de fleste af dem, der er man faktisk den race, som så den starter man med, den race, som jeg er. Det er man så åbenbart ikke i den her. Der er man en, der hedder The Beginning, men fuck mig for meget level. Ja, det er sådan det fungerer, og så kan du skifte race, og så er der nogle private racer, hvor du skal kontakte en admin/owner for at få lavet en, og det er sådan set det. Det er måske lidt andet. Det gør du selv. Men der var der sten eller ja, og hvis I ikke kan høre, så lyder det nok lidt underligt, at jeg snakker ud i en ting. Men jeg ja, okay. Der var lige en note der lige siger, oh my god, jeg skyder dig. Men ja, det er en fucking OP-ret der. Yeah. Hvad til fucking post, kan du godt lide? Hvor tror du det er? Jeg ved godt, han er inde i det der stengodt. Nå, han er usynlig. Fuck ham, bitch. Biatch. Fucking bitch. I skal tjekke Gigs og Brian. Ja, Gigs og Brian fra Danmark. Og bitch, det er noget jeg har fået fra Jerks Gaming. Han er overnice. Han er grunden til at jeg begyndte at optage YouTube, og så min ven Nilaus, som jeg optager med. I kommer nok til at se meget med mig og Nilaus på den her kanal, fordi det, ja, vi er bedste venner. Og ja, lige i dag tror jeg faktisk, vi kommer til at optage ekstra mange. Hallo, er jeg usynlig med? Nej, ikke mig. En lille smule? Hvem er du? Det er mig her. Ja, nej, du er overhovedet ikke usynlig. Han er 100% usynlig. I kan selv skrive det i... Ej, er jeg usynlig eller ikke? Nej, du er ikke usynlig. Jeg er slet ikke en gennemsigtig-agtig. Nej. 100%. Jeg har opdateret mig i en vis våd. Hvilken race? Shadowhunter. Sådan, så har pappa fået en ny race. Eller jeg har flere, men jeg har lige lyst til den der, den er god. Nå, så skal pappa lige stå her og kæme. Got some kills. I need to get some kills. De er den. Yes, man. Hvor er de bare nogle kangaroos. Lol. Okay. Det er ikke usynligt. Vi ved godt, du går i 0 til 10 dage. Og bare på grund af camper. Han er lige rykket op til 0. Tror jeg. Okay, så jeg maksimum level på den her race. Altså, det er jo... Jeg har jo lige fået sommerferie i dag! Yay! Happy birthday! Summer holiday! Perks!
Bad voodoo, du, bad voodoo. Og hvis der er nogen af jer, der har lyst til at være med til en episode eller et eller andet, Vi spiller Minecraft. Monster Game. det er også Minecraft server så. Og vi spiller forskellige LOL. Vi spiller LOL. LOL, og så spiller vi Path of Exile. Ja, men det Det er ikke særlig kendt. Jeg synes det er kedeligt. Det er lidt ligesom Diablo, men det er lidt kopieret-agtigt. Lidt sådan-agtigt kopieret. Så I spiller det ikke særlig meget mere. Derfor. Hvis der bare er nogen, der har det, og de gerne vil optage sammen med os i det, så må de bare skrive, fordi altså bare nogle gæster. Altså, det kan være lige meget. Jeg tror ikke, vi får vores ven i vi har faktisk også optaget med ham, hvor vi under på video. Det er egentlig lidt synd, at det så mikrofonen så ikke virkede. Sådan så vi er nødt til at lave en ny, hvor han ikke er med. Ej, hvad hedder han? Vi under ham på video, det var ret sjovt. Men, ja. Vi spiller counter og alt det der. Og ja, hygge. Og det er sådan nogle totalt irriterende nogen, vi spiller sammen med sådan nogle drop der booyah, aha, ja, i de fede røv. Det er sådan nogle virkelig irriterende nogen. Seriøst. Nilav, seriøst, den der! Jeg orker den. God, man. Oh my god. Så skyder du. Han er lige død. Nå nej, det er mig det der. Du må ham der hejrøv. Herrøv. Ej, undskyld. Jeg må ikke sige, jeg virker ufokuseret. Nå, hvis I kender Har vi allerede sagt det? jeg er ligeglad. Det er godt, at vi skal. Jeg er fuldstændig ligeglad. Lige meget, men ikke køber bare en ny. Jeg køber kraftigt ikke lige hurtigt i min computer, vel? Nej, hvor spiller du bare en klar Mirage? Ha, gøy. Jeg sagde heller ikke det ikke. Jeg sagde bare, du spiller klar. Vi går helt bare. Spiller klar Mirage. Kom on. Nej. Fuck, en klar Mirage. Eller hvor du klar. Skal jeg ikke også lige gøre noget? Jo, så spiller du en klar Mirage med mig. On that sauce. Ja, det var så det for den her. Ses YouTube. Hej. Ses.